Velkommen til Kaching Academy, vores investeringswebinar, hvor vi i hvert program tager fat på et bestemt emne og bliver sat grundigt ind i det af vores dygtige eksperter her i Jyske Bank. Og denne gang der skal det handle om investeringsverdenen, sådan lidt klemte og glemte midterbarn, obligationerne. Vi skal se på, hvad obligationer er, hvordan man vælger den rigtige obligation for en selv og ens portefølje, og så også praktikken omkring handelen med obligationer. Og du kan som seer sende dit spørgsmål ind til eksperterne, så fanger vores chatvært Cecilie dem senere i programmet og stiller dem videre. Jeg hedder Anne Kejser. Velkommen til. Og også velkommen til hovedpersonerne i dag. Ib Fredslund, chefstrateg, og Nikolaj Hertel Jørgensen, investeringsrådgiver. Velkommen til jer. Tak. Og også til dig, Cecilie. Du sidder og holder styr på spørgsmål, der kommer garanteret masser ind, men det kommer vi til senere. Vi starter hos dig, Ib, og du ved jo alt om obligationer som produkt. Så måske kan du også svare mig på, hvorfor. Det er i hvert fald min opfattelse, at obligationer er sådan lidt glemt produkt, eller lidt overset måske i forhold til aktier. Hvordan kan det være? Jamen, jeg tror jo, for det første kan man sige, at obligationer er sådan, de er ikke så håndgribelige som aktier. Aktier, om det nu er en bilfabrik eller det er en medicinalfabrik, det er sådan nogle produkter, man kan gå ind og røre ved. Obligationer er jo noget andet, det er i princippet bare et lån, man giver til nogen, og det er sådan svært at gå hen og røre ved et lån. Det kommer jo af det latinske obligatio, som betyder forpligtelse. Og det vil sige, at man giver det her lån, og så den, der får lånet, forpligter sig til at tilbagebetale lånet. Og så siger du jo også det her med, om det er det klemte stedbarn og sådan en lille nichemarked. Altså det globale obligationsmarked er faktisk større end det globale aktiemarked. Så ved man det. Så lærte vi det. 140.000 milliarder dollar er obligationsmarkedet, og aktiemarkedet ligger ved omkring 115.000 milliarder dollar. Så lille er det altså heller ikke, det her obligationsmarked. Nej, men vi skal i hvert fald lære mere om det i dag, og forhåbentlig blive lidt klogere på, hvad de her lån så er for nogen. Og som du også siger, vi ved godt, hvad en aktie er. De fleste er i hvert fald. Men hvad er sådan en obligation, og hvordan adskiller den sig fra en aktie? Kan du fortælle lidt mere om det? Ja, altså når man køber en aktie, så køber man jo faktisk en ejerandel i virksomheden. Man ejer en del af aktiekapitalen og har ret til en del af det fremtidige overskud, så man er faktisk lidt medejer af virksomheden. Når man køber en obligation, så bliver du ikke medejer af den, du nu låner pengene til, om det er en stat eller hvad det nu er. Du giver bare det her lån, så er der nogle betingelser, der siger, hvornår skal det her lån være tilbagebetalt, i hvilke rater og med hvilken rente. Så der ligger allerede en aftale om, at de her penge skal tilbagebetales, en såkaldt betalingsrække. Og den kender man jo egentlig på forhånd. Hvis det er nogenlunde kreditværdige låner, så kender man den på forhånd. Og det er også derfor, man sådan lidt populært siger omkring med aktier og obligationer, at køber man aktier, så skal man kunne regne den ud. Køber man obligationer, så skal man bare kunne regne den igennem. Det er bare med noget matematik, noget rentematematik, og så kan man regne den igennem. Og det er nok den største forskel på renter og obligationer, at det ene er altså et lån, du giver, du bliver ikke medejer, og der er aftalt, hvornår du skal have lån tilbage. Aktier, jamen der bliver du medejer af virksomheden, og ja, du kan jo selv bestemme, hvornår du vil afhænde din aktie. Men obligationen, som ofte, så udløber den jo på et tidspunkt. Men vi skal også lige have med, at man kan jo faktisk godt også afslutte det lån før tid, ikke? Jo, det kan man godt, fordi man kan jo godt, når man køber en obligation, så kan man jo godt sælge obligationen, før den udløber. Så er der en anden, der så køber den i markedet. Men selve obligationen, der er der sådan set fastsat, jamen den udløber i, 2040, så udløber den her obligation, og så skal i princippet, så skal lånet indfries. Men det er ikke sikkert, det er dig, der så holder lånet til den tid. Du kan altid komme af med din obligation. Jo. Så man er ikke sådan stavnsbundet på den sin obligation? Nej. Der findes så 3 typer af obligationer, og dem skal vi også lige høre lidt mere om. Vil du ikke lige prøve at gennemgå dem? Jo, det handler jo om, altså alle har brug for penge, kan man sige, ikke? Og man kan sige, det starter med statsobligationerne. De forskellige lande, de forskellige stater, de har brug for penge, og en måde at få penge på, det er ved at udstede obligationer, altså bede om at få et lån, så at sige. Og få lov til at låne af. Få lov til at låne af investorer. Ja. Det kan være alle mulige slags investorer. Også for eksempel pensionskasser, men det kan også være private jo, som skal låne penge til den her stat. Så der findes statsobligationer. Det er typisk de mest sikre obligationer, fordi staterne ikke normalt går konkurs. Så skal vi sådan til Sydamerika eller andre steder, hvis de skal gå konkurs. Så findes der
realkreditobligationer, som i virkeligheden måske er dem, de fleste kender, men de kender dem bare fra den anden side af bordet, nemlig hvis de har et lån i deres hus eller deres ejerlejlighed, så ligger der ofte nogle realkreditobligationer bagved, som nogen har købt, men mange de er jo bare dem, der har taget lånet, men ikke givet lånet. Men der er også investorer i realkreditobligationer, og det kan man sige, det er jo lån, der gives til boliger. Og derfor det kunne være naboen, faktisk. Det kan det sagtens, ja, på en eller anden måde. Og så findes der den sidste, som er virksomhedsobligationer. Der er der altså virksomheder, typisk store virksomheder, som går ud på markedet og udsteder obligationer, og med en eller anden rente, som typisk er måske statsobligationsrenten, og så plus en eller anden risikopræmie. Så det er typisk til en højere rente, og jo, kan man sige, jo dårligere kreditværdighed du har som virksomhed, jo højere rente vil folk kræve for at skulle låne dig penge. Så det er virksomhedsobligationer, det er også et stort marked. Så skal jeg jo lige høre, hvorfor de her virksomheder, hvorfor udsteder de ikke aktier i stedet for obligationer? Jamen, de gør begge dele faktisk. Typisk så vil en virksomhed jo, den vil måske dele lidt sin finansiering. Det er jo sådan, at når man kigger på, hvordan er man stillet som kreditor, når du nu har lånt penge til selskabet, så er det altså sådan, at hvis du har købt en aktie, og du er aktionær i selskabet, og selskabet kommer i problemer, så står du lidt bagerst i køen af kreditorer. Det er jo også lidt mere usikkert, og det er selvfølgelig også derfor, du kræver et ekstra afkast af aktierne. Mens at obligationer, de står lidt længere op i kreditorkøen, de er lidt bedre stillet, og virksomheden, den kigger jo så på, om skal vi lige blande vores finansiering lidt, og hvor dyrt er det at tage obligationslån, hvor dyrt er det at udstede aktier. Så det vil være sådan en virksomhedsvurdering af, hvordan er den optimale sammensætning, og endelig kan virksomheden jo også måske gå i sin bank og låne en del af pengene, men der er de finansieringsmuligheder. Så hvis man sådan ser på risiko inden for obligationer, så de sikreste er statsobligationerne, ja. Og så har vi realkredit i midten, ja. Og så virksomheder, som er, hvad kan man sige, de mest risikable. Ja, og så kan du selvfølgelig sige, hvis nu Apple udsteder en obligation, en virksomhedsobligation, medmindre man tror, at Apple går fallit, det kan selvfølgelig ske, så er det også en rimelig sikker obligation. Det er jo sådan, at de her, der låner obligationer, de har en rating. Den allerbedste rating, det er jo AAA, det har Danmark, den danske stat for eksempel. Og ellers så kommer den der nedad, og der vil Apple jo ligge højt op af den her rating stige her. Så det er jo noget af det, man kan kigge på. Ja. Og så skal man også se på noget andet, det er et ord, der er lidt svært. Diversifikationsegenskaber. Ja. Skal man også se på, når man kigger på obligationer. Hvad er det? Jamen, det kan jo siges meget lettere. Spredning er redning. Det var godt, du havde en anden måde. Ja, og det handler jo om at ikke at lægge alle æg i samme kurv, få blandet sine investeringer, fordi aktier og obligationer reagerer ikke på samme måde. Og det er det smarte ved dem faktisk. Fordi at når der er rigtig stor bullervækst, og der er pres på i økonomien, det kan aktierne normalt godt lide, men hvis der begynder at komme noget inflation, så er det typisk noget, obligationerne ikke så godt kan lide, fordi så stiger renten, og når renten stiger, så betyder det, at kursen på ens obligationer falder. Men når vi så kommer hen i de situationer, hvor der bliver mere usikkerhed omkring økonomien, eller der sker et eller andet usikkert, så er aktierne typisk dem, der måske først kommer under pres, og så søger folk i sikker havn i obligationerne, og så er der pludselig kursstigning til obligationerne. Så de her to aktiver, de supplerer hinanden normalt egentlig ret godt. Det er sådan lidt med gyngerne og karusellen. Har man tabt herovre på gyngerne, så kan man måske tjene ind på karusellerne i virkeligheden. Derfor så er de gode til at diversificere ens portefølje, for nu at sige det fint. Mm-hmm. Og hvis man så kan det godt være, at man tænker sådan, jamen hvad med det her med afkast? Hvordan lægger det sig egentlig i forhold til aktier? Ja. Det skal vi lige have et kig på også, ikke? Ja, det skal vi nemlig. Ja. Og der har jeg lige taget en lille grafik med, som vi kan kigge på, fordi der kan vi prøve at kigge på, hvad har afkastet egentlig været sådan over en længere årrække. Den her går tilbage til 1988. Globale aktier, ja, det er den grønne, de har givet et gennemsnitligt årligt afkast på lidt over 8%. Globale statsobligationer, som er den gule, har givet et gennemsnitligt afkast på cirka det halve, 4,4%. Og der kan man jo allerede se, okay, man får altså ikke så meget på obligationer som på aktier, men til gengæld så kan man også se på den grønne kurve, at den farer altså noget mere op og ned. Der er flere svingninger i den grønne kurve, så man kan sige, at aktierne er mere risikable. Og det er klart, det skal man som investor belønnes for at have at holde aktier. Og det er derfor, at aktierne over tid egentlig giver mest i afkast. Men under tiden, så svinger aktierne altså også rigtig meget, og der er det altså godt at have obligationerne, som måske ikke giver langsigtet så stort et afkast, men de er din stabiliserende faktor, kan man sige. Når det blæser,
modvinde på aktiemarkedet, jamen så kan det være, at obligationerne kan hjælpe dig lidt med et afkast. Og det er egentlig det, der er rigtig godt ved obligationerne egentlig, at de stabiliserer ens portefølje. Og så må man så nøjes måske med et lidt mindre afkast, men til gengæld er det også et mere sikkert afkast. Og hvad kan man sådan forvente af afkast? Altså hvad er minimum og maksimum på afkast for sådan en obligation? Ja, og det er jo sådan, altså, man kan også tabe på obligationer. Det skal vi jo. Det kan man det kan man altså. Man kan godt tabe på aktier. Ja, det kan man altså desværre. Og det er jo specielt, når aktierne pludselig kører meget op, hvis der er inflation. Så vil der typisk være store kurstab på obligationer. Når jeg sådan har kigget lidt på historikken, hvornår har vi set de bedste afkast? Og igen her er det statsobligationer. 2002 kunne man faktisk godt få et afkast på 20% på sin obligation. Det tror jeg ikke, man fik på aktier det år. Det var der, hvor vi havde IT-boblen og problemer. Ja. Dårlige år har vi selvfølgelig også haft, og et rigtig dårligt år, det var 2022. Det var faktisk også dårligt for aktierne, så det var bare et dårligt år. Der var ikke ret meget, der klarede sig godt der. Der havde vi kæmpe høj inflation. Og der tabte man faktisk 18% på obligationer det år. Det var også helt ekstremt. Og det er nok noget af det dårligste, man har set. Ikke? Men det viser jo selvfølgelig, at der er jo også risiko ved obligationer. Men sådan over tid, så ligger de altså meget mere stabilt, end aktierne de gør. Så det max, du har set, det er plus 20 og minimum minus 18? Ja, og der for eksempel, jeg kigger også bare lige på aktiemarkedet. Altså, igen på det store globale aktiemarked, der har vi haft år, hvor vi er steget 35% på det store globale indeks. Men 2008, som nogen måske kan huske, finanskrisen, minus 42% det år. Ja, det var et rigtig rædselsår. Det var et slemt år. Ja. Så hvis nu man finder ud af, at det her med obligationer, det lyder meget fornuftigt, det vil jeg egentlig godt prøve at kaste mig lidt ud i. Skal man så indberegne en skat af det afkast her, man forhåbentlig får, eller hvordan fungerer det med? Ja. Det skal man jo på aktier. Ja. Skal man også til på obligationer? Det eneste, der er sikkert her i tilværelsen, det er død og så beskatning. Okay. Så der skal også betales skat af et obligationsafkast. Det bliver beskattet som kapitalindkomst, og det er selvfølgelig lidt afhængigt af, hvordan ens skatteforhold er, hvor højt den nu bliver. Men afkast på obligationer bliver altså også beskattet. Og er det noget, der også bliver indberettet automatisk, ligesom det gør, hvis man investere i aktier? Ja, det er jo sådan, at det er jo banken, der har dem i depoterne, så det vil det typisk også blive indberettet. Ja. Så det behøver man ikke sidde og, nu skal jeg også til at finde ud af, hvad... Nej, det kan jo godt være, jeg ved ikke, at man selv skal udfylde sin selvangivelse, men man kan i hvert fald så gå ind og sige, okay, jeg tager tallet herfra, der er det oplyst, at det var min kapitalindkomst. Godt, jamen så vidt lige lidt om obligationer, hvad det er for en størrelse. Vores nye gode ven, obligationer, kan man sige. Ja. Overset indtil videre. Vi skal videre til dig, Nikolaj, fordi vi skal også lidt ned i den her praktik omkring obligationerne. For et er jo at kende dem, men hvis det er, man har tænkt sig at investere, så skal vi finde ud af, hvordan vi gør det. Ja. Så hvis man starter med lige sådan at kigge på, hvordan finder man så ud af, hvilken type obligation, der passer til en selv? Jamen altså for det første, så skal man jo have styr på sin risikoprofil. Altså det gør man jo via sin bankrådgiver. Man får lavet en investeringsvejviser, som det hedder. Og den vil jo pege på en eller anden form for obligationsanbefaling. Hvis det er, at man gerne vil have noget stabilt, som IPAN siger, og så videre. Så den vil pege på noget af det der. Og det vil typisk være noget i en investeringsforening, altså eller Jysk Invest, som er vores egen forening. Og der kan man jo så gå ind og differentiere, om man vil have kort eller lang løbetid, og så sidder der så nogen inde bagved i Jysk Invest, som sidder og sammensætter de her porteføljer. Så det passer med den risikoprofil, den enkelte kunde nu gerne vil have. Så det svarer egentlig til puljer også, som vi kender fra aktier, hvor man får lidt af hvert, en blanding af... Man får en blanding af det er lidt kort og lidt langt og lidt det midt imellem. Men hvilke faktorer kigger man på, når man skal finde ud af, hvor ens risikovillighed ligger henne? Altså det, man typisk kigger efter, det er jo et spørgsmål om, hvornår skal jeg bruge pengene? Altså er det i pensionen, eller er det i frie midler, eller hvordan skal man bruge pengene til en ny bil, eller et eller andet? Hvis det er pension, jamen, så har du typisk en lang tidshorisont, og der kan man jo godt tage lidt mere risiko, men hvis det er kortere løbetid, jamen, så skal du have en anden risikoprofil. Så din løbetid, den er vigtig i det her. Ja. Eller hvornår skal du bruge pengene i det, du investerer for?
Vil det altid have en stor betydning, hvor lang løbetiden er, eller altså, hvor vigtigt er det i forhold til det her med risiko? Man skal i hvert fald tage stilling til, hvilken type investering man har lyst til at lave i forhold til det, hvornår man skal bruge pengene. Og så er der selvfølgelig også lidt med, hvor stor udsving kan man egentlig tåle. Ja. Og der er det jo, obligationerne kan blive interessante, fordi kan man ikke tåle så stor udsving, så skal man måske have lidt flere obligationer. Den kunne man jo altid tænke ind i. Ja. Men det er jo igen det her med spredning og redning, jo, lige præcis. Som det er vi så klogt hører. Og så var det her med, om man så skal have obligationen hele løbetiden, for det synes jeg også er interessant lige at tale lidt om, at det havde jeg egentlig en forventning om, at man skulle, før jeg sådan begyndte at sætte mig lidt ind i det, men det er ikke nødvendigt, at man... Altså Mipan sagde tidligere, altså du kan jo købe og sælge dine obligationer, som du har lyst til. Altså hvis du har fået det afkast, du i bund og grund forventer på den enkelte obligation, eller den forening, man som nu har, hvis man køber sin forening, og har fået et tilfredsstillet afkast, og man er tilfreds med det, jamen, så kan man jo godt bare sælge sin forening, og så sætte pengene i noget andet, hvis der er. Så du skal ikke holde dine obligationer til udløb. Bliver man så straffet, hvis man indfrier før tid? Du bliver ikke straffet, men der er jo altid omkostninger ved at handle, og der er jo forskel mellem køb og salg, når du køber din forening. De her obligationer, de har en eller anden procent i deres navn, eller når man skal søge på dem. Ja. Hvordan finder man ud af, hvilken procentsats, der ligesom passer til ens behov? Altså, i bund og grund, så vil jeg jo kigge på, hvad er den der toneangivende obligation, der bliver, hvis du skal vælge en enkelt fondskode, jamen, så vil det være den, hvor der bliver udbetalt lån i. Altså et fastforrentet boliglån. Som Ipan sagde før, jamen, så mange er jo på lånesiden af obligationer, men hvis man skal kigge på en investering, vil det jo typisk være den samme obligation, man bare køber med den samme løbetid. Og kan du så forklare lidt om, hvordan man så køber en obligation? Lad os tage udgangspunkt i, lad os sige, hvis man køber den her obligation, som der bliver udbetalt lån i, jamen, så vil man jo typisk se, jamen det vil være en, som, altså hvis det er en 30-årig obligation, jamen, så udløber den i 2056. Og så kan man jo se, hvad er det for en kupon, der bliver udbetalt lån i, og så vil det jo typisk være den kupon, man køber igen med den tilsvarende. Det skal du lige forklare lidt mere. Hvad er det her kupon? Kuponrenten, det kunne være 4% for eksempel, som er den obligation, der udbetales lån i nu her. Okay. Og så vil det jo være den obligation, man så går ind og køber, i stedet for inde i sin netbank eller sin mobilbank, eller hvor man nu handler hen. Så man gør det egentlig på samme måde, som hvis man køber en aktie i netbanken eller et andet sted? Det foregår fuldstændig på samme måde, at du finder selve papiret eller din investeringsforening. Hvis du køber investeringsforening, er det jo en blandet portefølje, du køber, så har du ikke selv, der bestemmer du ikke selv, hvilke papirer der ligger inde bagved. Men hvis du køber en enkelt fondskode, jamen, så vil det jo være præcis den obligation, du finder inde i din netbank eller mobilbank. Og så kan man jo sige, at hvis man køber obligationsfonden, om det er en kort eller lang obligation, så sidder der jo en, og også sørger for, at så skal vi have de bedste af de her obligationer i fonden, og sidder og skifter ud på dem. Det bliver jo så ikke din hovedpenge, fordi du har bare købt fonden i virkeligheden. Og med så meget andet, for eksempel med aktier, der anbefaler I vel også, at man skal kigge på fonder og puljer i stedet for enkelt, eller kan gøre det i hvert fald, hvis man gerne vil sikre sig selv bedst muligt i en handel, ikke? Altså hvis man er nybegynder, vil jeg klart anbefale, at man køber en fond. Fordi så skal man ikke selv til at tage stilling til, om det så er den rigtig enkle obligation, man køber, men du køber en pulje af nogle obligationer, som giver et samlet afkast. Dejligt, så nåede vi lige, vi fik lige stukket snuden en lille smule ned i det her med obligationer. Vi skal videre til spørgsmålene, Cecilie, for jeg tror, kunne jeg forestille mig, at der er kommet en del spørgsmål på obligationerne her? Ja, der er masser at tage af. Ja. Louise spørger til, hvordan påvirker renter obligationernes værdi, og hvad sker der med en obligation, når tidsfristen udløber? Ja, man kan jo sige, at når renten stiger, så falder kursen på en obligation. Sådan er sammenhængen med obligationer. Så der vil være den her omvendte sammenhæng. Så rentefald er godt for obligationerne. Der får du altså kursstigninger på den måde. Så var det sidste spørgsmål var... Hvad der sker, når tidsfristen udløber? Ja, der mener de nok, når obligationen udløber. Ja, i princippet. Jamen, det er jo så der, hvor man kan sige, hvor lånet skal tilbagebetales. Altså den, der har udstedt obligationen, tilbagebetaler lånet. Og så får man jo selvfølgelig det beløb tilbage,
Og så kan det så være, at man har været heldig, at hvis man har købt obligationen til en lavere kurs, at der måske også er en kursgevinst i det, man får. Fordi man kan sige, at afkast på obligationen, det er jo egentlig består af to ting. Dels så får du løbende en rentebetaling, og der er der, hvor vi har den her kuponrente i spil. Og så kan du også være heldig at få en kursgevinst på obligationen egentlig. Og det er først, når den bliver afviklet, eller hvad vi nu skal kalde det? Ja, du har selvfølgelig også, du kan godt få en kursgevinst. Lad os nu sige, du har haft obligationen i 2 år, den udløber først om 10 år, og du så sælger den i dag, så kan du stadigvæk godt have haft en kursgevinst jo. Ja. Ikke? Hvis du sælger til en højere kurs, end den du i virkeligheden købte den til. Du behøver ikke at vente til obligationen udløber. Så det er værd lige at følge lidt med i det også, hvis man nu vil, som Anne spørger til, afvikle før tid. Ja, altså det vil jo igen nok gå ind i ens risikoprofil og se, hvornår skal du egentlig bruge pengene. Jamen så skal vi også sørge for, at obligationerne passer til det i virkeligheden. Altså fordi der sidder nogen, der kan sidde og forudsige de kurser, eller hvordan skal Nej, det eneste, typisk så vil det jo være sådan ofte, at obligationen udløber til måske til kurs 100. En gang, når den nu udløber. Ikke? Men kurserne kan jo bevæge sig alle mulige steder omkring i den mellemliggende periode i virkeligheden. Så der skal man jo ligesom se lidt på, jamen har jeg haft en pæn kursgevinst på den her obligation nu, og så skal man selvfølgelig også tænke på, når selv obligationen, så får man nogle penge ud. Skal de bruges til en bil, eller skal de geninvesteres? Hvordan er investeringsmiljøet lige nu? Er renterne for eksempel faldet, så geninvesterer jeg faktisk til en lavere rente. Så der er mange ting at forholde sig til der faktisk. Ja, lad os gå videre til Morten. Han spørger, er obligationer en mulighed, hvis tidshorisonten er 3-5 år? Ja, lad os starte med det. Er det en mulighed? Det er en mulighed. Der er også relativt korte obligationer, man kan gå ind og købe, men sådan helt specifikt, og hvor meget vi skal ind, der bliver vi simpelthen nødt til lige at komme ind via en bankrådgiver. Altså, men der er korte obligationer med kort løbetid også. Ja, fordi han spørger nemlig, det er jo så det næste, han spørger nemlig netop til det der med sikkerhed og risiko i forhold til, når vi snakker 3-5 år, er det så stats- eller realkreditobligationer, eller, men det er måske det, man skal videre ind. Det kan være begge dele. Kan man egentlig sige noget om, hvad den korteste investeringsperiode er, hvor det giver mening at investere i obligationer? Du kan sige, der er jo handelsomkostninger. Ja. Så det vil sige, de skal jo tjenes hjem. Ja. Ikke? Men det er jo faktisk sådan, hvis man bare kigger på obligationsmarkedet, så har vi jo, så findes der jo obligationer helt nede til, måske til 14 dage eller sådan noget, 3 uger, som så hedder bills. Men det er nok mere til dem, der, professionelle investorer, der har likviditetsbehov, der ligger og skifter rundt og kan handle store beløb meget billigere. Det er nok ikke, det vil nok ikke så meget være til den private at købe de der helt korte papirer. Det er i hvert fald ikke noget, jeg har hørt anbefalet. Nej, når vi er helt dernede. Men du kan selvfølgelig også sige, 1 år, 2 år, 3 år, der er jo ikke så lang tid til det udløber, så der vil måske også være færre svingninger på den type obligationer. Så det kan godt lade sig gøre, med en kortsigtet investering. Yes, og Jysk Invest har også en fond, der hedder korte obligationer. Ja. Jeg synes lige, vi skal forbi Anitas spørgsmål her, fordi hun siger, bortset fra risikoen er lavere ved obligationer, så mangler jeg at forstå, hvad fordelen er, altså at vælge obligationer frem for aktier. Ja. Kan vi lige sådan... Jamen, det kan vi godt gentage, og det er jo det her med spredningen, at i princippet, når aktierne falder, så vil man ofte se, at obligationerne stiger i kurs. Og det er den helt store gevinst ved det her. Det er simpelthen 2 forskellige investeringstyper. Den ene er et lån, og den anden det er et medejerskab af en virksomhed i princippet. Og når der bliver nervøsitet i markedet, og de her mere risikable aktier, de falder, så vil det ofte være sådan, at så går folk ind i de sikre havne, så køber de obligationer og presser kursen op. Og så får man altså det, man kan ikke sige, at det bliver opvejet, men en del af det, man taber på aktierne, det bliver vundet ind på obligationerne. Så det er det her gynger og karuseller, der ligesom kan opveje hinanden. Det er der, hvor obligationernes store fordel kommer ind. Det kan godt være, at de ikke giver så meget i afkast om året, normalt sådan i snit som aktierne, men de giver noget stabilitet til din portefølje, og de beskytter dig i perioder med lidt stormvejr på aktiemarkedet. Som udgangspunkt jo. Som udgangspunkt, jo. Fordi man kan jo også, som du var inde på tidligere, man kan jo godt tabe på begge dele. Det kan du, men det er meget sjældent. På begge dele. Ja, Sidste år, det var et skønt år, ikke? Jo, 2022 er skrækeksemplet på, hvor det gik galt for begge. Men når vi så kigger på historikken og siger, hvor mange 2022 år har vi, så er det altså ikke mange. Det var helt exceptionelt. Normalt så er det sådan, at du får beskyttelse af obligationerne. Det er ligesom det, der er deres rolle.
Erik spørger til, i mange måneder har der været optur på aktiemarkedet. I min portefølje hos Jyske Bank er der mange obligationer. Hvornår bliver det obligationernes tur til en optur? Ja, det vil man også gerne. Han har selvfølgelig, uden at vide, så kan man sige, så mens der har været optur på aktiemarkedet, så har han jo haft noget beskyttelse. Så har han haft en god airbag i sine obligationer, det kan man sige. Det er jo sådan ligesom at have en brandforsikring. Og så brændte ens hus, ikke? Det er man jo heller ikke ærgerlig over, men det er heller ikke sådan noget, man siger, hurra, det er jo godt, jeg havde brandforsikring. Fordi der kom jo ikke nogen brand. Men det, vi skal kigge efter, det er renteudviklingen. Fordi går vi ind i udviklingen med faldende renter, så vil der også være noget optur til obligationerne. Og det er jo faktisk begyndt, det her rentefald. Og hvis man kigger på, hvordan har obligationerne så klaret sig her, ja, måske siden slutningen af juni, hvor der har været sådan lidt usikkerhed på aktiemarkedet, så har man faktisk fået, i hvert fald sådan globale obligationer, fået noget optur på ens obligationer også faktisk. Er det noget, der kan mærkes, eller snakker vi sådan noget helt ned? Nej. Jeg tror, det er sådan, jeg tror, hvis man kigger fra slutningen af juni og så frem, så tror jeg, det er sådan 5-6% i kursstigning. Så det er noget, der kan mærkes. Okay. Jens spørger, hvornår anbefales investering med høj risiko, og hvornår med middel risiko? Er det noget med tidshorisont at gøre igen? Eller? Det er jo, jeg vil sige, risikoprofil. Igen vil det jo være op til den enkelte kundes risikoprofil et spørgsmål. Hvad skal han spørge sig selv om? Hvis nu han siger, det kan du godt sige, at selv skal beslutte. Hvordan skal jeg beslutte det? Lad os sige, at han har en klump penge, og så sige, kan jeg tåle at tabe de her penge her? Er det lige meget, at jeg bare taber dem? Så kan man jo godt tage en høj risikoprofil. Det er aldrig helt lige meget. Det er aldrig helt lige meget, men i princippet er det jo det, du skal tage stilling til. Ja. Har du lyst til at tabe dine penge, så kan man tage høj risiko. Har du ikke lyst til at tabe dine penge, jamen, så tager vi noget lavere risiko. Eller hvis han nu siger, nu ved jeg ikke, hvor gammel han er, men han siger, at jeg skal først egentlig bruge de her penge 25 år. Ja. Så kan han også godt tage noget højere risiko. Fordi skulle vi løbe ind i nogle nedture på det marked, han investerer i, så er der tid til at genvinde det tabte igen. Så men det er ens tidshorisont, og det er ens holdning til udsving. Men er tidshorisonten på obligationer ikke bestemt på forhånd? Jo, du kan sige, der er jo et udløbspunkt på obligationer, men vi skal jo tage udgangspunkt i kundens risikoprofil. Og det er det der med, hvornår skal du rent faktisk bruge de her penge? Fordi det kan godt være, at han er investeret, måske bare vil være investeret i en række korte obligationer, sådan derudaf, men han skal først bruge pengene om 25 år i virkeligheden. Og jo længere der er til, du skal bruge pengene, jo mere tid har du til at genvinde det tabte. Og så skal du selvfølgelig se på, hvordan har jeg det, hvis tingene de svinger. Der er et gammelt ordsprog, der er mange ordsprog, det er måske ikke sådan helt rigtigt, men der er nogen, der har sagt, vil du spise godt, så skal du købe aktier. Vil du sove godt, så skal du købe obligationer. Ja. Vi vil nok egentlig begge dele. Ja. Og det er jo derfor, man så skal have lidt af hvert, ikke? Kan man ikke sige det sådan? Peter, han spørger til, kan obligationer i dag give et afkast, der er større end inflationen? Ja, det kan det godt. Altså, du kan jo i princippet tage den her obligation, hvor du udbetaler lån i, og sige, at det er en 4% kupon. Der er selvfølgelig lidt omkostninger ved at handle frem og tilbage. Når du så trækker inflationen fra, jamen, så vil der alt andet lige efter skat være et positivt afkast. Ja. Og det er jo fordi, vi har set i forhold til, hvis der er nogen, der kan huske tilbage, vi også havde perioder med negativ rente og ting og sager. Der var det sværere at opnå et afkast, der måske kunne slå inflationen. Men den periode er vi ligesom forbi. Nu kører vi med nogle højere rente nu. Jeg ved godt, at inflationen har jo selvfølgelig også været høj, men den er jo heldigvis på vej ned, inflationen, så man kan godt Og vi ligesom krydsede den, kan man sige sådan? Ja. Okay. Lars, han spørger, hvilke obligationer med løbetid under 2 år har den højeste effektive forrentning? Han skriver lidt mere, men kan I nøjes med det, eller hvad? Meget specifikt. Ja. Jeg kan læse lidt videre. Men han skriver, jeg spørger, fordi jeg har fået ret i, at der er kommet enorme kurstab på lavt forrentede obligationer med lang løbetid. Ja. Altså med den lave forrentede og lang løbetid, der er jo det her varighedsbegreb, som gør, at når renten stiger, så falder kursen, og det har der været udtryk for i de der lavt forrentede obligationer. Jeg er i tvivl om, hvordan vi lige kommer helt ind på den der med den højeste effektive forrentning, men altså der er jo korte flexobligationer, som man kan købe med relativt kort løbetid. Okay. Hvordan skal han udvælge sig?
Jamen igen, så skal han jo ind og finde løbetiden inde i sin mobilbank, og så skal han, hvad var det, 2 år, eller... Ja. Og så må han jo gå ind og sortere ind i mobilbanken eller netbanken, og så sige, hvad er det for nogle papirer, der ligger til salg herinde, hvis der er, man skal i en enkelt fondskode, hvis der er. Men Okay. vi kan ikke komme, altså, det bliver svært at komme sådan helt præcist. Er det i orden? Carsten, han spørger lige, indberetter banken gevinst på udtrækninger og realiserede kursgevinster? Det mener jeg ikke, jeg har oplevet, skriver han. Det er også rigtig specifikt. Det synes jeg, det er måske bedre til sin rådgiver. Lige at spørge, hvordan er der nu egentlig? Ja. Det er da helt ret lige specifikt, ja. Og så bliver der spurgt til, hvorfor indeksobligationerne er faldet så meget. Ja, altså indeksobligationer er jo obligationer, som følger inflationsudviklingen. Og de er ligesom strikket sammen på den måde, at de hele tiden skal, hvad skal man sige, så at sige, matche inflationsudviklingen. Og de har jo sikkert været gode at have her i en periode med høj inflation, fordi der kunne de hele tiden beskytte dig der. Nu er vi jo mere i sådan et eller ikke lavinflationsmiljø, men i hvert fald inflationen er på vej nedad. Så det kunne man jo godt, så lidt afhængig af, hvordan de nu rent faktisk ligger kursmæssigt. Altså indeksobligationer, så er der måske knap så stor interesse for dem, når vi er nede i et mere almindeligt inflationsmiljø. Kan vi fortsætte, eller er det? Ja. Tag lidt flere. Det kan vi, fordi jeg fornemmer, at der kommer mange spørgsmål. Ja. Ole han spørger, det er rigtig mange år siden, jeg har haft obligationer. Jeg får et indtryk af, at det for private er besværligt og dyrt at handle obligationer i mindre portioner. Hvad er de reelle samlede omkostninger ved obligationshandel? Altså sådan helt specifikt, jamen, så er der jo kortage, du skal betale hver gang du handler. Det er jo fuldstændig det samme, hvis du handler aktier. Er det i samme niveau, så, som når man... Jeg tror, at vores standardpris er 0,1% eller sådan noget. Ja, så det er måske endda lidt lavere. Det er lidt billigere end aktier. Ja, så det med dyr er det måske ikke helt rigtigt. Og så er der jo spæt mellem de køb og salg. Altså der er jo ikke noget kursskæring eller nogen ting, hvis du handler en obligation i vores net- eller mobilbank. Det er kun spreadet, og så de der quotation. Og så er der måske også det ved det. Det kan godt være, at han synes, det er lang tid siden, han har obligationer, men i virkeligheden har han så måske haft dem hele tiden i hans pensionsdepot, hvis han har en pension hos en arbejdsgiver. Fordi pensionskasserne er store købere af obligationer. Fordi de har jo brug for at have nogle aktiver, der netop udløber langt ude i fremtiden, hvor vi skal pensioneres engang, og ligesom skal matche de forskellige udbetalingstidspunkter. Så pensionskasser er store investorer i obligationer. Der kan man jo faktisk slet ikke slippe på dem, hvis man kan sige Overhovedet ikke, det kan man ikke. Lige meget hvilken risikoprofil man vælger. Nej, fordi hvis man nu gjorde det, så det nytter jo ikke noget, så kommer du og siger, nu skal jeg pensioneres, går til pensionskassen, de så siger, det har været dårlige aktieår, så din pension, den er desværre væk, men jeg prøver igen næste år. Ja. Det duer ikke, så derfor er vi nødt til at have obligationerne, som du ved, de giver det løbende afkast, de falder ikke så meget som aktierne heller. Så der er obligationer super vigtige stabilisator, også for pensionskasserne. Så de fleste af os Vi er faktisk investeret i obligationer. Ja. Paul han spørger, hvorfor skulle man købe en obligation til en større end 100, når den kun bliver indløst til kurs 100? Måske mangler der noget. Altså, det er jo kursen, han tænker på. Ja, der er større jo kurs 100. obligationer, som handler over kurs 100. Altså, man kan godt argumentere for, at det måske er dumt, men tror man på, at renten falder, jamen, så vil kursen stige på den obligation her. Så i princippet kan han købe en obligation. Yderligere, ja. Så hvis han køber en obligation til kurs 101, jamen, så hvis renten falder, så kan den godt stige op til 102 for eksempel. Og derfor så har han jo så tjent det der ene kursspring der. Det er da lidt våget. Altså, hvad siger du? Det er vel lidt våget at gøre det. Eller det kommer selvfølgelig an på så mange ting. Ja, det kommer jo. Der kan jo være alle mulige årsager til, at man køber en obligation over kurs 100. Der er sådan en psykologisk barriere at sige, at man vil gerne have den højeste kupon under kurs 100, hvis der er. Så de fleste vil gerne købe under kurs 100, men der er nogen, der køber over os. Og kan man sige, hvor lavt er optimalt under 100? Så lavt som muligt, eller hvad? Nå, men altså, der er jo obligationer, der handler i kurs 75 også, altså, men det er jo sådan en helt anden risikoprofil i forhold til dem, som man måske ligger. Så er der noget andet, man skal kigge på der. Præcis. Ja. Så har jeg lige et spørgsmål her, som jeg ikke selv forstår. Det tænker jeg, I kloge hoveder kan gøre mig også klog på. Paul han spørger, obligation med udtrækning, kan det ses på kurslisten? Skal vi lige først høre, hvad det betyder?
Ja, det vil jeg nemlig gerne. Hvis I med... Altså, udtrækning, tænker han... det er lidt i tvivl om, hvad han mener med en udtrækning på. Ja, spørgsmålet er jo et spørgsmål om, at hvornår de bliver udtrykt til den næste termin, altså... Ja, hvad for en realkreditobligation, om det har noget at gøre med, at der ligesom er en konverteringsbølge i gang, og at hvad skal man sige, de boligejere, der har den obligation, de konverterer til en anden obligation, og så bliver obligationen jo udtrukket på en eller anden måde, om det er den risiko, han snakker om. Fordi det er jo typisk sådan, når renten bevæger sig, så kan man godt få nogle typer obligationer, der bliver konverteringstruet. Forstået på den måde, det er egentlig gunstigt for mange boligejere at skifte den obligation ud med en anden obligation. Og så er der jo en forhøjet risiko for, at den så bliver udtrukket, altså indfriet. Og det betyder jo, at de investorer, de troede, de var investeret i en obligation. Nu får de bare nogle kontanter udbetalt, som de så skal investere i, ja, måske noget, der giver en lavere rente, ikke? Så det er det, der er, når man siger, det er konverteringstruet. Jeg ved ikke, om det er det, han måske mener. Men jeg tror, altså, der er ikke, hvis han spørger til, om der er noget, man kan se på kurslisten, altså der står jo ikke i selve kurslisten, at den her obligation her, den bliver udtrykket om 14 dage. Før tid eller eller nej. Det kan vi ikke sige noget om. Et par stykker mere? Ja. Jamen, vi er faktisk noget rigtig godt omkring, så jeg tror også, det nok... Ja. Carsten spørger, er skibskreditobligationer sidestillet med realkreditobligationer? Skibskredit? Er der en fjerde kategori? Eller? Det var nyt for mig i hvert fald, den der. Ja. Der skal også bygge skibe. Jo. Så det er egentlig en virksomheds, eller hvad? Ja. Altså skibskreditobligationer er jo tilsvarende. Er vi ikke enige om, det er en tilsvarende en realkreditobligation, bare det er et andet underliggende aktiv, der ligger i? Jo. Okay, så det kan vi jo så sige ja til, så det er sidestillet, eller? Ja. Der kan jo godt være nogle specielle ting omkring lovgivning og ting, altså om skibskreditobligationer og sådan noget. Det kan der jo godt være. Vi er sådan ude i lidt specielle ting her. Ja. Sidste, absolut sidste. Anders, han har spurgt, han vil gerne lige vide til det der med beskatning af obligationer. Ja, jeg går ud fra, at han vil vide, hvad det er, eller altså hvor meget. Ja, altså det bliver beskattet som kapitalindkomst, hvor aktier jo bliver beskattet som aktieindkomst. Og der er jo selvfølgelig forskellige regler for det. Og vi ved også over for eksempel i aktieverdenen, der har vi jo aktiesparekontoen, hvor man får en speciel lempelig beskatning som privat. Kapitalindkomst, det afhænger jo lidt af dine egne indkomst- og formueforhold. I hvilket interval ligger du procentmæssigt, som du skal betale af den her kapitalindkomst. Men, som jeg sagde før, det er helt sikkert, at man bliver også beskattet af obligationsafkast. Ja, og den vil være individuel. Ja. Så fint. Tak. Ja. Vi nåede omkring de her obligationer her. Dejligt. Mange tak for at gøre os klogere på det, Ib og Nikolaj, og tak for hjælpen, Cecilie. Du er også på arbejde i dag. Selvfølgelig. Og også tak til jer, der kiggede med og kom med mange gode spørgsmål. Hvis du har lyst til at se programmet igen, så kommer det altså til at ligge inde på Jyske Banks hjemmeside under Kaching-kategorien. Og her kan du blandt andet også se et webinar om, hvordan du kommer i gang med at bruge førnævnte aktiesparekonto. Ligger også derinde. Og så slutter vi altså... Derinde inde på hjemmesiden, der ligger altså også en explainer-video, som fortæller mere om alt det her, vi har hørt om i dag. Så den ligger altså inde på vores hjemmeside under emnet obligationer. Jeg håber, vi ses til næste Kaching Academy i oktober om månedsinvesteringer og ETF'er. Rigtig god dag.